I Collabolearn laver vi forskning i praksis. Helt konkret så arbejder vi på at udvikle en pædagogisk værktøjskasse. En værktøjskasse, som består af to grundelementer. For det første udvikler vi nogle samarbejdslege, som autistiske børn er højmotiveret for at deltage i. Her bruger vi Lego, fordi det er et element, som autistiske børn er meget glade for at lege med. Lego-klodserne er også gode i forhold til det andet element, vi udvikler på, nemlig nogle legende refleksionsøvelser, hvor vi gør de sociale erfaringer, de har fået sig herover, gør synlige og konkrete, så de kan tage dem med sig ud i verden. Projektet hører til på Arts, og der er ikke meget erfaring i at lave samarbejde med erhvervslivet på Arts. Det allervigtigste for Collabolearn har været, at vi har været på et interdisciplinært center, Interacting Minds, hvor sammenhængen mellem indhold og form i forhold til at lave arbejde med eksterne partnere er altafgørende i den måde, man griber forskningen an på. Det har været afgørende, at vi har fået en vejledning, hvor vi hele tiden blev bedt om at forholde os til projektets kerne, og så bringe den i spil i forhold til brugerne af projektet. Vi udvikler jo den her metode sammen med autistiske børn, og når vi ser de her børn, som ellers til daglig i de fleste kontekster er meget socialt isoleret, når vi ser dem deltage aktivt og være enormt socialt engageret i de her samarbejdslege, vi stiller op foran dem, så er det helt tydeligt, hvordan det her projekt har en stor værdi. Så skal vi bruge to lys, en gang to lysegrå med to håndtag i hver. Man kan sige, at vi har lært et helt nyt sprog, som ikke ligger naturligt i en humanistisk basisuddannelse. Det har været meget grænseoverskridende for os at hele tiden skulle sætte værdiansættelser på vores ydelser, og det er noget, vi stadigvæk kæmper lidt med, men der har Science for Society været rigtig gode til sådan at skubbe os ind i at sige, at I skal sætte pris på jeres ydelser, og I skal starte med at sælge det i morgen, og det har været rigtig godt lige at få det der skub.